Hej, jeg hedder Laura, og hun hedder Anne, og vi spiser vandmelon. Jo, jeg hedder Anne. Jeg rækkede fuck. Nej, ikke sådan. Vandmelon. Hold kæft, den her video er dårlig. Vi filmer ude på YouTube, at vi spiser vandmelon. Kan I godt se det? Så skulle du åndssvagt. Ja. Vi har ikke noget at lave. Nej, og vi skulle sende en eller anden video på YouTube, så det gjorde vi. Og så kom hendes mor, Laura, for jeg er hjemme ved hende, med vandmelon, og så lavede vi lidt sådan en mærkelig video her. Jeg kom til at række fuck det. Okay, det der med, at hun rækker fuck til, det var ikke med vilje. Nej, det var ikke. Jeg kom til det. Jeg skulle lave den her. Vi elsker YouTube. Ja, og vandmelon. Vandmelon. Hej, hej. Hej, hej.